Nu er det 5 år siden, jeg fik ideen til og lysten til at plante det her skov. Og den er gået summet i lang tid, og nu er det faktisk blevet realiseret i samarbejde med Søren for 8.000 C. Da det her projekt blev søsat for efterhånden et par år siden, så var det i tæt samarbejde med Growing Trees Foundation og skovfoged Peter Kørenskov, som har været med til at realisere det her og gøre det muligt. Klimaskoven her, den er jo på 20 hektar, og når man laver sådan en klimaskov, så er det vigtigt, at man planter en varieret skov, og man sørger for at have noget, som er robust i forhold til fremtiden. Og det vil sige, at der er både plantet en del løvtræer, mest løvtræer, og så er der også plantet nogle nåletræer. I den her klimaskov, der har vi valgt, at det er en skov, som kan gøre mange forskellige ting. Det er både noget, hvor man producerer noget træ med de nåletræer, der gror her. Noget, der kan bruges til konstruktionstræ, til bygningstømmer, til at lave møbler af. Så det er noget, der ligesom kan erstatte nogle mere CO2-energikrævende materialer, som beton for eksempel. Men skoven, den skal også kunne mange andre ting, og den skal også kunne gøre noget for biodiversiteten. Det er også noget, der kan beskytte grundvand. Det er noget, der kan have en rekreativ værdi. Så den har mange formål, sådan en skov her. Og det kan være svært at vide for os præcis, hvilket formål, som er vigtigst i fremtiden. Og derfor så laver vi en varieret og blandet skov. Vi i Growing Trees Network blev kontaktet af He for 2-3 år siden, og han havde ønsket om at plante en skov. Og han ville gerne selv eje jorden. Og det blev så til, at vi kontaktede Peter Kørenskov fra Naturplant, som vi i samarbejde med ham, så har vi fundet nogle egnede arealer. Og det her smukke areal her var så det endte ud med, efter vi har været omkring flere andre arealer, hvor det så bare ikke kunne lade sig gøre. Men nu er der plantet i alt 86.000 træer her på arealet. Og det er jo He og hans samarbejdspartner 8.000 C, som har været sponsor til selve arealet her, at det kunne blive til noget. He har købt jorden, og 8.000 C har sponsoreret alle træerne. Det er allerede meningen, at det her skulle være et privat projekt i forhold til at gå på jagt eller gøre noget andet med stedet. Det har simpelthen været et spørgsmål om at skabe noget skov, som kan først og fremmest suge en masse CO2, og dernæst være tilgængelig folkelig, så man kan gå ud og bruge det. Der bliver stisystemer, så man kan komme rundt, og det er klart, lige nu er der ikke så meget at se, men i løbet af de næste par år, så kommer der mere og mere skov, og forhåbentlig en masse gode oplevelser herude. Det er både en drøm, og så er det også lidt uvirkeligt, at ligesom at det projekt, man har haft så lang tid op i hovedet, lige pludselig er realiseret. Men det er fantastisk.